Hej alle sammen. I dag er Alma og jeg taget smuttur til Nørrebro. I dag der skal vi teste, hvor mange supermarkeder og butikker vi kan købe alkohol i. Det er fredag aften, klokken er 5, og der er mennesker i gaden. Prøv at sætte videoen på pause her og gæt på, hvor mange butikker du tror, at vi kan købe alkohol i. Normalt skal man være 16 år for at købe alkohol med under 16,5% i. Og vi vil gerne teste, om det er muligt for os at gøre det. Vi står i Føtex lige nu, og nu går eksperimentet i gang. Kan 2 15-årige piger købe alkohol, hvor man skal være 16 år for at købe det? Okay, så den første butik, vi var i, der fik vi købt alkohol med 4%. Så mission completed. Nå, nu står vi på vej til Netto, og vi skal ind her, og så vi kan købe noget alkohol. Okay. Og nu kommer jeg på. Det var så en butik, vi var inde i, og der kunne vi så også købe noget alkohol, så det er så alle de butikker, vi var inde i indtil videre, har vi så kunne købe noget. Så mission completed. Ja, ind og prøve at se, om vi kan købe på en helt almindelig tank som 7-Eleven. Hej. Det er helt okay. Vi er inde i 7-Eleven, og 7-Eleven pass the test. Ja, yeah. Vi var inde i Rema, og så vi købe derinde. Ja. Vi var inde i Rema nu, og vi fik 2 genstande med 4% i, så mission completed. Okay, nu er vi på vej ind i en kiosk her på Nørrebro, og så ser vi så, om det er muligt for os at købe øl. Jeg tror aldrig, jeg har købt noget så dyrt. 50 kroner for 2 ice. Nej, mere end det? 50 kroner. Nå, nu er vi lige ved kiosken, og vi har købt Smirnoff Ice, hvor der er 4% i os. Så mission complete. Vi har nu været inde i 5 butikker, og vi skal ind i den sidste butik nu, og se om Lille består testen. Hej så. Ja. Okay, nu har vi været inde i den sidste butik, og det lykkedes sgu endnu en gang. Hej alle sammen, nu er vi kommet hjem, og vi har lige kigget på alle de ting, vi har købt, og vi synes, det er helt vildt, hvor meget vi har fået købt, i forhold til, at der er så meget fokus på det lige nu her. Nu vil jeg gerne vise jer, hvad det er, at vi har fået købt. Vi har fået købt hele 10 genstande i de 5 butikker, vi har været i, og det er rimelig crazy. Inden vi tog afsted til København, så havde vi regnet med, at vi ville kunne købe i nogle butikker, men vi kunne købe 5 ud af 6 butikker, det har vi slet ikke regnet med, og det er utrolig mindblowing.